nedlæggelsen af de 10 stolesten til minde om nazismens ofre her i Odense. Lige for et øjeblik siden, der blev den sidste af de 10 stolesten, der skal nedlægges i Odense, den blev nedlagt her uden foran det, der under besættelsen var politistationen her i Odense til minde om Charles Børge Johansen, som var et blandt de utallige offer, der har været for nazismen, også her i Odense. Med de 10 stublesten, der er nedlagt, jamen der bliver Odense en del af et verdensomspændende kunstværk. I alt er 75.000 stublesten nedlagt på verdensplan. Vi er faktisk også den første by i Danmark uden for København, som får nedlagt stublesten. Kunstneren Günter Demnig skulle jo også have været med os i dag, men jeg skal spare jer for en lang fortælling omkring corona med bare glæde.